Det er faktisk fuldstændig den samme startelver, som Jesper Sørensen sætter i gang fra start, som også startede mod Viborg. Der har været lidt snak om, hvad med Hækheim, der er tilbage. Greve også udtaget til truppen, men begge de spillere er på bænken. Snakkede med Jesper Sørensen lige før vi kom på, og han siger, at Greve ikke er til startplads lige nu. Der mangler stadig lidt, men altså en identisk startelver hos Brøndby, og lad os komme ned til Frederiksen, så skal kampe Sørensen. Jesper Sørensen, Randers har fået bedre tur i den, siden I mødte dem sidst. Hvad er det for en opgave, I står for i dag? Jamen, det er en svær opgave. Altså, det er en svær udebane at spille på, og vi kender Randers som et godt hold. De har været gode på det seneste, og vi skal yde vores optimale for at vinde den her kamp. Tak. Tid til kick-off i Randers. Hjemmeholdet, der giver op, og sagen er altså klar for Randers FC. En sejr, så er de kun 1 point fra top 6, og vil tage en stor skal, efter de har haft en svær sæsonstart. Så vil være kæmpe boost for dem at slå Brøndby, og Brøndby selvfølgelig, som vi ved, vinder de, så er de nummer 1 igen i Superligaen. Der er ikke større motivation, men vi ved alle sammen, at det er venstre ben, der er det skarpe. Men okay. Stor talent. Ja, han slår altså nogle fine bolde, Divkovic. Jeg siger, det der, at Jesper Sørensen har fået ham omskolet til at være en kantspiller. Det er en genialitet. Onside. Ja, det må han jo selvfølgelig ikke være. Ser vi med Kvistgårdsten. Nej, jeg synes, der skal mere til. Den, der bliver fløjtet for her, er en holdesituation. Det er det her ikke. Så nej, jeg synes ikke, at der er noget forkert i det. Kan måske sige, at han skal have lidt mere ud af det, Philip Bundgaard her i situationen. Han får dog afsluttet på den, og en fin redning fra Pence i mål, og så det efterfølgende skud fra Nordli. Der kan man vel godt forlange, at han skal ramme som minimum mål, ikke? En fin redning. Den her afslutning fra Nordmand. Ja. Den har set bedre dag. Og ikke clearet den ordentligt her. Og ikke offside. Er der ikke? Randers FC. Der. Ja, han kan ikke gøre så meget af den her Divkovic. Det er fremragende. I den situation, der kommer om et øjeblik her fra Kallesø. Det er altså med de ædlere dele, der lige bliver reddet en bold her. Ikke spille den der, Jonas. Jeg tror, han skal spille den. Læg mærke til skråt bagud. Kommer der ikke en mulighed der? Ja, O'Day måske, jeg ved ikke, kan han få den igennem der? Det er måske ikke sikkert, han kan det. Han kigger derop. Og det kan godt være, at det lige bliver sådan en vinkel, at der er en Randers-spiller, der er i vejen. Men O'Day var der noget mere fri, end Kvistgården var. Ja, den sidder langt op på skinnebenet, den tackling der. Fint 1-2-spil. Meget, meget simpelt. Og så endnu en god redning fra Pence. Forsted lang hjørne. O'Day. Bjørkengren, der sætter sig igennem her. Altså ikke hente den, Karlgren og Radosevic. Og det ser ud i første omgang, Jonas, som om han ikke lige... Han sparker lidt for sent, ikke? Altså han kan sparke på den første gang, så tager han træk. Og jeg ved ikke, om den retter en. Om den rammer en på vejen. Jeg synes, det ligner noget den dur der, ikke? Eller er det simpelthen bare tørt spark, der ryger igennem? Det kan vi måske bedre se her. Nej, den bliver altså rettet af. Bliver rettet lidt af, ja. Og det er altså det, der gør, at han er prisgivet der. Selvfølgelig skal der komme... De får ikke skubbe op, vel? Nej, der er et par andre spillere, der godt kunne komme op i den, men altså... Den fod, der kommer på, den snyder selvfølgelig Karlgren fuldstændig. Så han er prisgivet ind i målet, men ja. Hvis der er noget, vi vidste Radosevic han kan, så er det trods alt, at han har det anselig spark. Utilgiveligt. Kæmpe der offside her, ja. Og så er der ikke noget at rafle om, selvfølgelig, men altså, den må ikke få lov til at gå igennem der, Jonas. Nej, der skal clear selvfølgelig.
Men han er der, hvor han ligner rigtig nier der. Kæmpe. Alt for passivt. Rent defensivt, det de viser her. Brøndby. Og det bliver straffet. Og for anden kamp i træk, for han scorede Lars Koulibaly. Ja, der kigger han altså ikke tilbage. Og der kan de altså ikke fange ham. Det blev advaret for et kort øjeblik siden. Så kommer der en bold i dybden her. Ja, det er altså også selvfølgelig en alt for nem måde, at det her Brøndby-forsvar, det bliver overspillet på. Men altså, resolut sparket ind. Ikke så meget, der kommer efter der. Men der har man jo den der med, at der er pres på boldholderen, så skal forsvaret selvfølgelig gå op, og er der ikke det, så skal de falde, og der gør Brøndbys forsvar, midterforsvar jo fuldstændig det modsatte, så kommer Koulibaly altså herude for kanten og sætter Karlgren lige på. Den der bold i dybden er der ikke offside på, det er Mads Enggaard, der hænger ind i midten. Så den der rammer lige på. Lige på Karlgren. Ja, altså i den placering, han har, Kleiber, ikke? Han ligger deroppe nærmest på den sidste linje som vingbak. Virkelig offensivt kæmpe booster. Det er ikke for... Måske ikke offside. Der er noget... det kan ikke være på... Nej, det er ikke på Kvistgaard, der hætter. Så skal der stå ind i vejen. Ja, og generer Karlgren. Den bliver interessant at se. Han er ret hurtig på aftrækkeren der, Jonas Hansen. Meget hurtig. Der er ikke offside der, men det er der selvfølgelig, når han hætter. Så kan man godt argumentere for, at han står i vejen. Ja, Jakob Rasmussen. Ja. Og generer for Karlgren. For ikke flytte sig. Jakob Rasmussen. Ja, argumentet er fint nok. Der er ikke så meget at rafle om. Kommer ind. Nej, jeg synes det ikke. Skulder mod skulder. Ja. Der kommer de der. Giver en anden skulder. De to er indlægget. Også et godt indlæg. Kleiber på plads. Se her situationen. Nordli. Og Wallis, der ikke laver noget strafbart. Altså, han har jo ligesom vist det der. Han fløjter ikke for sådan noget som det der. Så når man så oven i købet lige laver svanestød, så falder der altså en advarsel. Godt dommervejde. Det er ligesom ligget lidt i luften. Det har været lidt shaky. Rent defensivt hos Brøndby. Og det bliver altså straffet her. At de ikke er stramme i defensiven. Og Dag selvfølgelig ikke med problemer. Med den afslutning. Fuldstændig blank er han og scorer sit tredje sæsonmål. Ja, og det er ham, kan man godt sige, der har haft fat i boldene der i de ting, der kunne være en lille smule farlige. Alligevel er det så løbet ud i sand, men her kan man sige, der er han, hvor han skal være. Det han har vist flere gange i Randers FC-trøjen, at han er farlig. Lad os se, om han kommer ikke for langt frem. Og så den der, den svigter han ikke. Men igen, set med Brøndby-baller, så er det jo horribelt forsvarsspil. Elve skal jo han skal bare dække mand. Han skal ikke forsøge at få fat i bolden. Og se Kæmpe, der går op og trykker på bolden, der ikke falder, men ubalancen hos Brøndby. Der har ligget lidt stil det her med, at de har spillet lidt. Den her situation her, det er svært at se i situationen, at det skulle være tilfælde her. Der er mange spillere, der har fat i hinanden. Jeg kan altså ikke se, at det her det skulle være et frispark. Men okay, vi må give Jonas Hansen, han står en kende. Det er fuldstændig vild mål, der bliver scoret her. De kunne vist på vej ud, og lige for at vide, at han skal skiftes ud af ham her. Jesper Sørensen, det er der bliver lagt nye planer her, men den rammer hjørnefladestil. Det er det vilde mål, det her. Ja, og Randers FC appellerer selvfølgelig for, at der er et frispark dernede, men altså Kleiber, han ved jo heller ikke i første omgang, at overhovedet er bolden den er i spil. Det ser jo vanvittigt ud, det her. Prøv at se her. Han aner ikke, at den er i spil endnu. Finder han ud af det? Jeg synes ikke, der er frispark. Og det bliver vi jo klogere på, for det skal selvfølgelig sige igen. Men den clearing her... Det er så ringe. Ja. Den tror jeg, han vil få meget over en nat. Dammers her. Og så det quiz, der dukker op her. Godt lagt ind af Kæmpe. Og så det quiz, der scorer sit andet sæsonmål. Kæmpe bliver taget ud og ind med Hækheim. Altså, ham her. Han var på vej ud. Han stod klar dernede.
Clement Bischoff. Men der bliver offeret alt. Ja, den skal han selvfølgelig tage. Men det første spark, der var dernede, det var en fin blokering for Oliver Olsen.